Hej, her er Jens fra Marientorvet, og vi skal kigge på Garmins Ecomap 62 SVU HD 2. Det er et helt nyt instrument, der er kommet her i 2023, og man kan slet ikke sammenligne det med den sidste model, forrige års model, den der hedder 62 CV. Den her, den har touchscreen, den har fået et helt nyt menusystem, den har fået markant bedre skærm, og den har fået et helt nyt kliksystem. Det er en 6-tommer skærm, det vil sige, at det er den mindste af de her SV-modeller. Og det skal man selvfølgelig være opmærksom på, specielt hvis man har behov for at dele skærmen op i flere visninger med kort og ekkoløjsvisning i den slags. Så er der ikke så meget at gøre godt med her, så kan man overveje at gå en gang op. Men ellers et meget lækkert lille instrument. Den har indbygget NMR 2000-netværk, det vil sige, at man kan koble den op til sin autopilot, eller til AIS-modtager, eller man kan styre sin musik, eller hvad man ellers har på af NMR 2000 på den. Der er lavet et nyt kliksystem her også, så når man forlader båden, så tager man simpelthen bare lige fat heromme, og så piller man skærmen af. Og så kan man tage den med hjem, så der ikke er nogen, der stjæler den, og når man kommer tilbage til båden, så klikker man den på igen. Lad os prøve at kigge lidt i menuen, hvad den egentlig kan. Her er vi så inde på skærmen på Garmins 62 SVU HD 2 Ecomap'en, og det vi ser her, det er en klart forbedret menu i forhold til tidligere års modeller. Meget strammere i designet, og meget hurtigere i øvrigt. Og her kan man se, her kan man gå ind og vælge kortvisninger, forskellige kortvisninger. Vi har den almindelige navigationskortvisning. Der ser man, hvor man ligger henne. Vi ligger herover i lillebælt. Man kan trække kortet rundt med en finger, eller man kan zoome ud og ind på knapper, på hurtigknapperne herover. Vil man lægge en rute, kan man gøre det manuelt. Man kan fremsøge waypoints eller lignende, eller man kan lave sådan en autoguiding her, hvor instrumentet selv beregner den bedste rute ud fra, hvilken båd man nu engang har. Vi har fiskekortvisning. Det er til lystfiskere, kapsejladser, lastbåde, der vil vide, hvor der er huller og skrænter, og hvor strømmen løber. Vi har skyggerelief, som er noget af det, man arbejder meget på fremover til planlægningsformer, hvor man kan se, hvor huller og skrænter er. Ekkoloddet her, det man får ud af en almindelig hektorstuser, det er det her traditionelle tørpekkolod. Man har vandsolden med fisk, hvor man kan se fisk som halvbuer her. Man har en clearview-visning, der er også en 2D-visning, men med en højere frekvens. Man kan bruge det ligesom til at skille det ad og se, hvad det er fisk, og hvad er alt muligt skidt og møg i vandet. Endelig så har man så de almindelige hektorstuser, GT54 for eksempel her, en sideview-visning, hvis man skal ud og finde et brag. De øvrige ekkoløjsvisninger, som vises her i vores demoomsætning, det kræver tilslutning af specielle transducere, Panoptics for eksempel. Vi har her mulighed for kombinationsvisninger, det vil sige, hvor man deler skærmbilledet op mellem flere forskellige visninger. Der ligger sådan et antal prædefinerede visninger her, for eksempel med søgekort, ekkolod, clearview. Men man kan selv også fuldstændig gå ind og signe sine visninger, hvordan man vil have dem. Lad os sige, at vi for eksempel vil have sådan en tredel visning her. Vi vil godt have et fiskekort på den første, vi vil godt have et ekkolod på den anden, og så vil vi gerne have en autopilot på den sidste. Så siger vi fuldført, og så har man ligesom præcis det visning, man gerne vil have. Det skærmbillede her kan man gemme herude på genvejstasterne. Hvis man holder den inde, så har man gemt lige præcis det billede, man har lavet her. Så man hurtigt kan komme tilbage igen her. Vi gemte den på toren, og det vil sige, at den kommer frem der. De øvrige visninger herinde, de er lidt specielle, dem vil jeg ikke gå i dybden med. Det er motordata, det er vinddata, det er autopilotvisninger og lignende, men det kommer an på, hvilken båd man har og hvordan det er sat op. Her til sidst skal vi se lidt på transducer og søkort. Det er en GT54 hækmonteret transducer, vi anbefaler til den her. Det er til alle motorbådene, til med bøjningsmotor eller både med flad hæk, hvor man kan bruge en hæktransducer. Den understøtter almindelig ekkolod, tørpekkolod, den understøtter clearview, og den understøtter sideview. Så en GT54 er umiddelbart den, som vi siger, man bør benytte. Til alle sejlbådene og dem, der ikke har mulighed for at montere en hækmonteret transducer, der vil man bruge en GT15. Det er sådan en, man limer fast indvendigt, og så skyder den igennem skroget, og så får man en ganske almindelig, fin ekkoløjsvisning ud af det. Søkortene, det er Garmin Navionics, og man bruger Navionics Plus eller Navionics Vision Plus. Den kan også godt læse Bluetooth, de gamle kort, men det skal man glemme alt om, medmindre man har et, man vil genbruge. Det her, det er de nye, de giver meget bedre automatisk ruteberegning, det giver daglige opdateringer, og det er her, alt fremtidig udvikling ligger. Så Garmin Navionics søkort bruger man til. Det var, hvad jeg havde at sige om den. Tak fordi I så med.